Dreng. Hvad så? Jeg er Kasper Rørt. Vi skal have en musikvideo om 10 minutter. Kan I klare det? 10 minutter? Vil du prøve? Jeg går ud og skider. Altså, det gør jeg. Skider? Hvor lang tid tager det? 3 kvarter. Har du ikke til dig, Kasper? Okay. Jeg tænker musikvideo. Musikvideo? Men så skal vi have musik henover. Ja, det er som regel det, der skal til en musikvideo. Nå, okay. Okay, hvad for noget musik? Altså, udover Bamses Venner, hvad skal det så være for noget musik? Jeg tænker sådan lidt. Hvad? Gulddreng. Gulddreng? Ja, helt klart. Gulddreng? Ej, kom nu. Ja, så skal det også blive sjovt på en eller anden måde. Vi skal bruge et eller andet outfit. Hvor finder vi et eller andet cool outfit frem? Kom ind og køb billetter, og ind i hør sige, at for stykket det er gået jeres næse forbi. Og hvad med Vim og Svej, den er på vej. Studiescenen viser stykket for dig. Og hvad med Flimmerkassen, den var et hit. Plejede vi skulle filme, nu viser den for lidt. Scenen viser teater, og vi viser damer. Vi vil overtage spillet, ja, vi lægger planer, bare se os lige nu. Se os lige nu. Gå ind og køb billetter, så I kunne bare se os lige nu. Se os lige nu. Gå ind og køb billetter, så I kunne. Er du okay? Eller er du ked af det? For det er okay at være ked af det. Køb din billet, ellers bliver du ked af det. For det er ikke okay at gå glip af det. Ja, vi er ked af dengang Peter han sagde, at vi kun havde en billet tilbage. Snakkede med brandvæsenet, de var iskold. Skulle ikke sidde flere folk i deres kontrol. I er sure, tro os vi forstår, hvis du køber en billet den sidste i år. Vi er så ked af næsten alle de ting de sagde. Hvis vi kunne, ville vi tage dem tilbage, men det kan vi ikke, så undskyld mig, Britt. Vi er faktisk store fan af både dig og Lone, for I er dejlige ligesom vi er. Dejlige ligesom vi er. Køb din billet, ellers bliver du ked af det, for det er ikke okay at gå glip af det. Køb din billet, ellers bliver du ked af det, for det er ikke okay at gå glip af det.